Hey guys, hjemme i Danmark for første gang i rigtig lang tid. Jeg har jo som sagt været i Spanien og i USA, og næste vlog er nok fra Grækenland, så nu er jeg lige i Danmark. I dag er det tirsdag den 12. juli, og måske tænker jeg, hvorfor står du og fjerner makeup? Klokken den er 10 minutter i 11, og det er faktisk fordi, at jeg lige har sådan arbejdet her om morgenen. Jeg skulle lige have filmet noget og sådan noget der, og der ville jeg bare lige se lidt mere præsentabel ud. Men nu er klokken altså lidt i 11, og det er mega godt, eller det bliver mega godt vejr i dag. Så jeg skal på stranden med pigerne fra Valby, mine veninder. Så det er derfor, jeg bare lige står og fjerner min makeup. Jeg gider ikke have makeup på til stranden. Men i hvert fald, jeg tænker bare, at jeg sådan vil vlogge lidt de her dage. Så jeg skal egentlig bare lige få gjort mig strandklar til, at jeg kan komme ud af døren. Så jeg har lige pakket en lille strandtaske. Jeg har den bog, jeg er i gang med at læse. Jeg har en stor kold vand. Jeg har solbriller. Jeg har et badehåndklæde. Jeg har en vifte. En lille højtaler. En hårbørste. Og så alle mine solcreme hernede. Og min læbepomade. Så ja, jeg er egentlig klar til at drage mod stationen. Og så vil jeg hoppe ind i det tog, som pigerne har taget fra Valby af. Jeg tror faktisk også lige, at jeg tager sådan en pullover på, eller over, eller med. Det er nok meget smart. Jeg ved jo ikke, hvor lang tid vi bliver der. Klokken den er lidt over 11 nu, og jeg vil egentlig bare hoppe mod stationen, så jeg kan hoppe ind i det tog, som mine veninder sidder i. Og så er det ellers bare mod Klampenborg, fordi vi skal på Bellevue Strand i dag. Hey! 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 Hey du! Hey, du. Nu har vi simpelthen ramt Bellevue Strand. Vi skal lige ned og finde et sted, vi kan ligge. Vi har Aya her. Så hyggelig at se dig igen. Jeg lige måtte dig. Vi har Silutøsen her. Vi har Sara, ikke helt lidt jeg kan ikke lide det lige nu. Min manager ringer nu. De driller mig så meget. Så nu er vi taget på stranden, og det, jeg tror, det er sådan 24 grader eller sådan noget der. Og I skal lige se, hvor lækkert det er. Vandet er bare sådan der helt klart, og der er ikke nogen bølger. Det er vitterligt helt blåt. Man kan bare ikke helt se det her. Men vi sidder her, hygger, og jeg har lige smurt mig ind i sådan noget sololie. Og nu tror jeg sgu, vi skal ud og have en dykker. Ej, jeg skal ud og dyppe pølsen. Ej, vi skal lige ud og dyppe dyret. Anbefaling til alle. Køb den her fra Normal. Det er noget Karen Beta. Der er en halv million, der lytter til programmet. Ja, jeg hører selv på P3. Okay, godt. Der kom lige en P3-mand med her, så vi skal i radioen. Vi skal bare fortælle, hvilken sang vi gerne vil høre. Så vi har lige fået skudt en summer bangers et sted. We love P3! We love P3! Klokken den er faktisk præcis 18, og vi sidder simpelthen på Frankie's Pizza her ved Bellevue. Schulden. Så bliver der spist mad. Ej, jeg har fået tan. For første gang i hele mit liv. Ja. Det ser godt ud. Thank you so much. You too. Sille er blevet så brændt på min slår. Det er helt sindssygt. Ja. Men til gengæld er du mega brun i ansigten. Og jeg har fået sådan en salami pizza. Ej, skal vi ikke bede om det der crust, det der man kan dyppe i? Jo, altså, det skal vi have. Dip pølsen? Ja. Så jeg kom hjem fra stranden. Det var mega hyggeligt. Jeg havde slet ikke set mine veninder i sygt lang tid, faktisk. Ej, de larmer hele dagen i alle dage. Altså, det er ligegyldigt, hvor jeg går hen, så larmer det. Nå, jeg er lige gået i mit køkken og lukket døren, fordi den larmer simpelthen for meget. Men det er faktisk fordi, at den her video, den er jo faktisk også i samarbejde med Chapter. Og Chapter, det er den her digitale lyd- og e-bog streamingstjeneste. Jeg er indgået i samarbejde med Chapter, fordi at jeg virkelig har fået sådan lysten til at læse bøger og lytte til bøger. Jeg har aldrig helt været typen, der har læst bøger. Typen. Men i og med, at jeg ligesom begyndte at lytte til lydbøger, så fik det mig sådan lidt i gang. For eksempel så I, at jeg på stranden havde min fysiske bog med, men jeg lå faktisk også og lyttede til noget lydbog, der var på stranden. Og det er også det, jeg sådan elsker ved sommer sådan generelt. Det er sådan, at jeg altid får læst ret mange bøger. Hver gang jeg er ude at rejse, eller i sommerhus, eller et eller andet, så har jeg altid en bog med mig, om det er en fysisk bog, eller om det er en bog i ørerne. Det er heller ikke nogen hemmelighed, at jeg rigtig godt kan lide at ligge og tane, og ligge i solen, og bare sådan være udenfor og lave nogle ting. Og der er det seriøst genialt, det her med at kunne ligge og læse en bog, eller lytte til en lydbog. Det er i hvert fald der, jeg har fået læst og lyttet til allerflest timer. Og jeg har selvfølgelig også en rabatkode til jer, som godt kunne tænke jer at prøve Chapter af. Rabatkoden jeg har giver jer altså 65 dages gratis inde hos Chapter. Så I har altså mulighed for at prøve den her lydbogstjeneste i 65 dage, uden at I skal betale noget. Så kan I for eksempel også lige prøve det af og prøve sådan at se, om det er noget for jer. Det kan jo være, at du skal ud og rejse her om lidt, eller har en lang flytur eller biltur i
sigte. Min rabatkode og link vil være nede i beskrivelseboksen, så kan I få signet jer op. Men jeg har selvfølgelig også lige nogle anbefalinger til jer, som det kan være, at I måske kunne tænke jer at lytte til. Den første bog, som jeg læste her op til sommeren, det er En af os lyver. Jeg har den faktisk også lige her i fysisk format. Den er skrevet af hende her, Karen M. McManus. Og den kan man altså lytte til inde hos Chapter. Det handler om fem unge på en high school, der kommer til eftersidning, alle fem, og en af dem dør, og så er de alle sammen mistænkte, de fire af dem, der overlevede, og der sker en masse ting, og man hører ligesom fra alle deres perspektiver, og sådan, man læser den og tænker sådan, det skulle da ikke nogen af dem her, og så ja, den er i hvert fald rigtig spændende, og man bliver hurtigt fanget af den. Og den anden bog, som er en kæmpe anbefaling, det er den her, der hedder Det ender med os, og den er skrevet af Colleen Hoover. Den her, den læste jeg, da jeg var i Spanien, og altså, den er så god. Altså, hvis I ikke har læst den her, så er det fejl. Det, så kan I begynde at lytte til den inde på Chapter. Og det er faktisk sådan, at på torsdag, så kommer der en giveaway op på inde på min Instagram. I kan by the way hoppe ind og følge mig der, hvis I gør det i forvejen. Der har I altså muligheden for at vinde de her to bøger. Det er i hvert fald to af mine aller yndlingsbøger, som jeg har fået læst her over sommeren. Og jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg ville kunne overleve sommeren uden at have en god bog eller noget godt at lytte til. Så ja, det var en lille sommergave til jer, og så vil vi egentlig bare fortsætte vloggen. Så vi ses i morgen til en ny dag. Hey guys! I dag er det simpelthen en ny dag, og det er den 13. juli 2022. Jeg har seriøst stadig jetlag. Altså sådan, jeg kan ikke falde i søvn om aftenen, og så er jeg så træt. Altså sådan, så jeg kommer til at sove længe. Men lige nu, der er klokken lidt i 12, og jeg skal på picnic med mine gymnasieveninder her klokken 12. Det er simpelthen noget, vi lige har fået aftalt, så jeg har faktisk bare stået op, spist morgenmad, og nu skal jeg lige børste mine tænder. Og så er jeg lige i gang med at pakke mine ting. Og så tænker jeg faktisk også lige hopper ned i menu for lige sådan at købe nogle snacks og sådan noget, som jeg kan have med. Hvad er klokken? Klokken den er lidt i et, og vi skal have en god ferie sådan. Hygge. Myrna. Ui. Bill. Hallo. Og Mine. Og mig. Og Olivia. Klokken den er lidt i fire, og vi har sat os på tolvkåren. Så vi får lidt oliven og lidt trøffelfritter. Vi er nogle snacks inden aftensmadstid. Det er det behind the scenes på Instagram. Det er løgn. Jeg synes jo, I ser søde på alle billederne. Behind a Instagram story. Det er flot. Det er sådan lidt beachy. Ej, I ser så klokken den er lidt i 5, og Mine hun skal arbejde her på Goms klokken 17. Så vi har simpelthen lige valgt at tage med. Så nu har vi simpelthen sat os på gården. Helena hun er også smuttet på arbejde, så jeg har fået æren af at sidde her med Myrna og Olli. Meget hyggeligt sted. Det er sådan nogle polentefritter med sådan noget trøffel. Mayo. Og de er så gode. Dem kan vi virkelig godt anbefale. Gården spiser masret. Bum. Jeg skal også have en lille kød, fordi jeg er... Men jeg føler også, at vi måske ikke vil kunne lide. Mm. Jo. Jeg skulle jo lige have en taft en anden på gården. Ja, det er noget svært. Og vi har bestilt en cæsarsalat, så det glæder vi os til at smage. Vi kører den sgu lidt sund i dag. Mm. Godmorgen alle sammen. Så i dag der er det torsdag den 14. juli. I dag der bliver det lidt overskyet, lidt regn, delvis skyet vejr. Men jeg tænker bare lige, at jeg skal komme i gang med dagen. Og det første jeg lige vil gøre, det er at hoppe ud på mit badeværelse lige og lave lidt skincare. Det kan jeg faktisk meget godt lide at lave sådan om morgenen, fordi jeg føler bare, at jeg er sådan en typen, der får sådan rigtig sådan meget søvn og alt muligt. Jeg bruger den her face wash fra NYX. Den er virkelig god. Den kan jeg virkelig godt lide. Jeg føler, at den er sådan dejlig mild og sådan, ja, den er rigtig god. Og så dufter den også bare vildt godt. I dag har min veninde Olivia faktisk fødselsdag. Så Olli, hvis du ser med, tillykke. 20 years. Jeg synes, det er så sygt at tænke på, at alle mine veninder er, at man begynder at blive 20 og sådan en, nogle er 21. Og sådan. Jeg føler vitterligt bare, at vi var sådan der små børn forleden. Ej, den der jetlag, ikke? Den fucker med mig. I går kunne jeg faktisk godt falde i søvn. Jeg kan bare ikke stå op. Altså, jeg føler stadig, det er sådan midt om natten på en eller anden mærkelig måde. Jeg har fået brow lift og lash lift, og det er bare luksus. Fordi man får sådan lidt kontrast i ansigtet selv, når man intet makeup har på. Og som dagcam, der bruger jeg den her fra NYX. Den er også bare virkelig god. Så nu synes jeg egentlig bare, at jeg vil få lavet noget morgenmad. Så jeg tænker, at jeg vil lave kogt æg. Jeg elsker kogt æg. Og det eneste brød, jeg har, det er faktisk min mormors hjemmelavede rugbrød. Så det tænker jeg også, at jeg rister nogle skiver af. Mens jeg laver morgenmad, så plejer jeg faktisk altid at lytte til noget. Om det er podcast, eller lydbog, eller musik, eller whatever. Så jeg tænker lige, at vi kan hoppe ind på chapter her, hvor at, jeg har liket
en bog, ved jeg. Jeg så nemlig den her bog derinde. Det er vist en skønlitteratur, og den hedder Fake. Og så står der tre veninder, tre hemmeligheder. Og den er fra 2022. Den synes jeg bare lyder sådan ret spændende. Så den tænker jeg faktisk lige, at jeg vil prøve at sætte på her, mens jeg lige går rundt her om morgenen og lige laver noget morgenmad. Jeg skal også lige rydde lidt op, mens jeg venter på, at min æg er færdig. Så den afspiller jeg egentlig bare. Her begynder Fake, skrevet af Zoe Bell. Jeg har lige fået lavet noget morgenmad her, så jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil sidde og spise det. Så klokken den er 12:31, og jeg har lige siddet og arbejdet ret meget. Jeg har altid mega travlt op til, at jeg skal ud og rejse. Jeg skal ud og rejse igen om 5 dage, så jeg har sindssygt meget, der skal laves. Men i hvert fald, jeg har lige hoppet i noget træningstøj. Bare sådan nogle lange leggings her, og så har jeg lige en sports-BH indenunder. Jeg skal til fysioterapeut her kl. 13, og det passer slet ikke ind i min dag, for jeg har så umådeligt travlt. Så jeg vil egentlig bare tage min cykel ud af døren og hoppe mod fysioterapeuten. Og hvis I tænker, hvorfor skal du til fysioterapeut, så er det fordi, at jeg som så mange andre har fået en Quasimodo-nak. Min nakke går sådan frem, selvom jeg prøver sådan at rette den op, så går den stadig frem. Og det er så meget, fordi at man har siddet på computer, og jeg har i så mange år siddet i min seng og redigeret YouTube-videoer, og det har ikke været særlig godt. Så nu er det bare lidt irriterende, at jeg har fået sådan et kronisk dårlig holdning. Og jeg synes bare ikke, det er pænt, når jeg ser sådan billeder af mig selv, der går og sådan noget. Jeg tænker bare, Så jeg skal lige få nogle øvelser og sådan noget der. Så der vil jeg egentlig bare hoppe hen nu. Klokken den er blevet lidt i 3, og jeg er endelig snart blevet færdig med alt det, som jeg lige skulle have ordnet i dag. Jeg har lige bestilt noget frokost. Jeg glæder mig til at spise det her. Jeg har cravet det i så lang tid, at jeg elsker Halifax. Jeg har bestilt Halifax, og jeg var virkelig også sulten. Og jeg ved, hvad jeg skal se. Jeg skal se Bachelor, fordi det har jeg ikke fået set. I hvert fald ikke de nyeste afsnit, der er kommet ud den her uge. We got some fries, some mayo, and a burger. Jeg elsker burger. Jeg har bestilt en Lone Star. Det er min yndlingsburger derinde fra. Totalt god. Så det vil jeg lige sidde og flæske, mens jeg ser Bachelor. Hey guys! Så klokken den er lidt efter nu. Klokken den er 9:30 eller sådan der, og jeg har fået gjort mig klar. Jeg har faktisk også lagt makeup på Myrna. Det er Helena og Katrine, der er herhjemme nu, og Sara er også på vej. Vi skal i byen. Jeg har ikke været i byen i over en måned, så jeg glæder mig til at komme ud og danse. Hej vloggen! Hej! Vlogger du også i aften? Ja. Vi skal på søpølsen. Søpølsen. Jeg har nogensinde kaldt det. Så nu går vi ind i den lille stue og drikker vodka Red Bull. Prøv at gætte, hvad Lou kaldte sig på en gang. Ja. Banger. Jeg har lagt Gøttas makeup. Hun er meget dygtig. Det er nogle stramme blondiner, I ser jer. Hør de ikke også på vores nød? Kan man zoome nu? Her. Ej, jeg håber ikke, du bruger det. Sara er også kommet nu. Hey, derude! Fuck det hele, man! Kan du se, hvad du har gjort? Fuck det hele, man! Kan du se, hvad du har gjort? Har I set de clips med knaldbørn? Ej, jeg elsker knaldbørn. Altså, Kongerne er det sygeste reality-program, der findes. Og jeg svarer, reality dengang var det fedeste, fordi folk de tænkte dem over, at de skulle have en Instagram-karriere bagefter. Så de var sådan der, bare sådan 100%. Tak, sagen venter, og vi tager i byen nu. Bød sig ikke taget ID'en med. Men du er jo 21, fuck det. Jeg har glemt ID, og det er dumt. Der nu sidder vi i taxa. Han er sådan en tank på. Han er ligesom hans yndling. Nej, du må gerne lige have den. Du er så sjov, Myrna. Så lige nu, der sidder vi i taxaen. Så fedt! Du havde LED lys. Åh, oh, tak. Ja, det er lige ved at få spørgsmålet. Ja, det er lige meget. Ved du, hvad det betyder? Nej, fucking mor. Hey! Tør pølsen i sig. Go see! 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 Må jeg godt sige hej, vlog? Sige hej, vlog! Ikke at sige mere! Hej, vlog! Ja, men vi skal pisse. Sige hej! Okay, kan du komme med? Jeg skal videre nu. Hej, from Kazakhstan! Hej, vloggen! I'll take care!
godmorgen. Klokken den er 10 minutter i 12, og hold kæft, det snuer. Vi havde en så grinere tur i går. Jeg fik en bøde. Det var selvfølgelig ikke grineren. Vi tager lige metroen et stop. Vi skal bare lige med et stop. Så kommer den, hopper hurtigt ind i den. Du ved, jeg kører aldrig sort. Jeg har et rejsekort. Men jeg havde slet ikke tænkt over det der. Så jeg hopper ind i metroen. Vi kører det der ene stop. Det virker som 2 sekunder. Går ud af metroen. Går. Så der er en, der siger, hey, stop. Og jeg tænker bare, hvad? Og så står han og siger, jeg så du var inde i metroen. Jeg har krav på at se legitimation på, at du har tjekket ind. Så viser jeg ham mit rejsekort, og så sådan, fuck. Og så tænkte jeg bare, ej, det er kraftigt løn, også fordi, fair nok, du er det der kontrollør. Men han spillede så smart. Det er lige en bøde på. Hvor meget bøder på? 750 kroner på et mikroskopisk lille bitte stop, og jeg tjekker altid ind. Ej, hvor irriterende, og jeg bare ud. Jeg gik. Alt det her, den griner en tur. Hold kæft, jeg har lagt op meget op på min private Snapchat. Det er det her billede, Myrna. Du sidder og siger. Jeg har noget ved at lægge filtre på folk, fordi jeg synes, det er hylende morsomt. Og jeg ved bare, at Myrna sidder og skælder mig ud her. Så kommer vi ind, og vi har ikke kunne finde Sara i sådan, i, jeg ved ikke, en halv time eller sådan noget. Så bliver hun ved med at skrive, hun er indenfor, så hun er udenfor. Så kommer, så helt random, så går vi ind igen. Så ser vi hende sidde helt mutters alene og kigge ned i luften. Og så med sådan papir, fordi hun har slået næsen. Fuck, det er så. Så en, der har gokket albuen op i næsen på hende, så sad hun der. Nå, men alt i alt, så vil jeg bare sige, at det var virkelig, virkelig griner en bytur. Ja, det var det sgu. Vi var hjemme klokken 4. Ja, vi sagde jo. Klokken 2. Ja, vi havde den længste tur hjemme. Så jeg vil egentlig bare afslutte bloggen her og sige tusind tak, fordi I alle sammen har set med. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv. Skriv. Hvad skal du skrive? Søpølsen. Søpølsen. Skriv det. Det er bare et andet ord for søpølsen. Der er faktisk altid mange, synes jeg, der skriver, at de har set hele videoen. Ja, det er der virkelig mange, der gør. Det er også, jeg like reacter alle, fordi jeg synes, det er sødt. Vi ses. Vi ses. Vi ses i næste vlog. Ja. Yes.